det er en undvigelsesmanøvre fra Dansk Folkepartis side, når I taler om, når I direkte sammenligner islam med nazisme og prøver at fremstille det som en blok. Hvis der skal tales om nazisme i dag, så er det Dansk Folkepartis retorik, som er dybt nazistisk, og man prøver at fremrejse det. Jamen, hører det ikke. Du er kommet ind i vores land og beskylder os for at være andet. Jeg er ikke indvandret til Danmark, så du kan ikke stå og sige til mig, at jeg bare skal holde min kæft. Hvorfor bliver du ikke i dit eget land og reformere det? Det har meget mere brug for, det end vi har. Det er Danmark. Det her, det er mig, der ordstyrer. Det er mig, der ordstyrer, heldigvis. Jeg tager lige ordet igen her. Du bliver nødt til at respektere din medborger i... Du er ikke medborger. Du bliver nødt til at respektere din medborger i... Du er ikke medborger i mit land.